Ja, velkommen til en hurtig gennemgang af rentedannelse på pengemarkedet, hvor vi kigger lidt på, hvorfor penge, rentedannelsesmodel, pengepolitik og et par små opgaver til sidst. Så hvorfor penge, tænker man? Altså penge har flere funktioner. Det er et transaktionsmotiv. Det er altså penge brugt som betalingsmiddel. Det er noget nemmere end byttehandel, altså tre høns for fem flasker vodka eller andet. Så har vi måleenhed. Det er noget nemmere at måle indkomster, formuer og velstand, når man har en eller anden måleenhed som penge, som kroner, dollars eller euro. Og så penge kan også bruges som værdiopbevaringsmiddel, det vil sige, man kan bruge det til at aftale fremtidige betalinger, lave opsparing og så nedsparing, altså låntagning, långivning. Det er noget nemmere, når man har penge, hvis man skal ligesom udjævne sit forbrug over tid. Det er noget nemmere, når man har penge, som man kan låne, så spare op og så betale tilbage bagefter. Så i stedet for, at når man er ung, skal spare op til sit hus, det vil nok tage 20 år, før man kan købe sit hus, så kan man tage et lån og så forbruge huset her og nu, frem for at vente med at spare op i hele sit liv. Penge har en pris, det hedder rente, og rente, det skal man have, eller man skal betale rente, fordi nogen, som giver os et lån, de afstår deres forbrug eller deres alternative investeringsmuligheder, så på den måde skal man kompenseres for det, og den der kompensation kaldes sådan rente, sådan meget kort fortalt. Der er nogen, der har brugt lidt tid på at finde ud af, hvor længe det kan gå tilbage at måle renter, så Bank of England har forsøgt med det, at de kunne finde nogen, den er helt tilbage før Kristi fødsel. Det er lige svært at se, hvordan de måler det. Det er noget med, hvis du låner kono, så skal du tilbagebetale 20 kyr næste år. Det kan godt være noget i den retning. Anyway, men altså man kan også se, at det nuværende renteniveau, den er noget af det laveste nogensinde. Der kan man skille mellem de korte renter og de lange renter. Der er så lidt forskellige segmenter af pengemarkedet, så den korte rente, der på lån, der løber 1-2 dage, en uge. Mens i modsætning til det, så har vi de lange renter, som renter på forbrugslån, statsobligationer, der har noget længere løbetid end en uge, eller noget i den retning. Har man lyst til at dykke ind og læse, hvad de forskellige typer af pengerente betyder, altså de der pengepolitiske renter, så kan man have her et link til Nationalbanks hjemmeside, hvor man kan læse, okay, hvad er folioranten, og hvad er indskudsbevisrenten, og så videre, hvis man har lyst til det. Her vises udviklingen i de pengepolitiske renter, det vil sige Nationalbanks renter, og det man kan bemærke her, for eksempel indskudsbevisrenten, den er faktisk negativ. Under 0%, og det vil sige, bankerne rent faktisk skal betale penge for at have dem stående. Men altså spørgsmålet er så selvfølgelig, om de pengepolitiske renter giver udslag i bankrenter, det vil sige de renter, som bankerne forlanger af husholdninger, af virksomheder. Og man kan godt se her, at de bankrenter følger pengepolitiske renter så nogenlunde godt. Altså her kan vi se stiger indskudsbevisrenten, det er den grønne der, så stiger husholdningsrenter, eller bankernes renter til husholdninger. Og man falder indskudsbevisrenten der, og så falder renten til husholdninger. Så pengepolitiske renter er også en måde, hvorpå bankerne kan styre renteniveau i samfundet. Der er også andre måder, hvorpå Nationalbank kan påvirke renteniveauet, det er gennem direkte markedsoperationer. Så her er, kan man sige, en model, hvor man kan bruge til at ligesom vurdere effekten af for eksempel, hvis Nationalbank øger eller reducerer pengemængden. Men altså først skal vi kigge på udbud og efterspørgsel hver for sig, og så bagefter skal vi se, hvordan det fungerer. Så altså x-aksen, det er pengemængden, og hvis y-aksen, det er renteniveau, altså pris på penge, og så mængden. På x-aksen, det svarer til pengemængden, lad os sige, i et land, det kunne være Danmark, og det svarer til kontanter plus indskud i pengeinstitutter.
Så pengemængden alt i alt er likvide midler i samfundet. Så hvad består penge efterspørgsel af? Det er efterspørgsel efter likvide midler. Og hældning illustrerer, hvor renteelastisk penge efterspørgsel er. Så hvis det er uelastisk, det vil sige en stejl kurve, stejl efterspørgsel, så betyder at den der betalingsmiddelmotiv, transaktionsmotiv er vigtig. Det kunne så være sådan nogle lande, som er i Afrika, hvor det handler om at betale for dagligvarer mere end at lave opsparing og nedsparing. Mens hvis det er en fladere kurve, den er mere relevant, hvis det er sådan en vestlig land, hvor sådan noget som efterspørgsel lidt mere følsom i forhold til renteniveau, kan det betale sig at spare op, kan det betale sig at investere, så ellers parallelforskydning kan også ske af efterspørgsel, det vil sige, hvis der kommer nogle ændringer i for eksempel indkomstniveau, prisændringer, altså inflation, deflation og forventninger til fremtiden, hvis det ændres, så parallelforskyder det efterspørgsel i vores model. Så lad os sige, at vi har situation, hvor efterspørgsel stiger. Hvis for eksempel indkomstniveau stiger, så folk har råd til flere ting. Men når man har råd til flere ting, så skal man jo betale for de her ting, så har man brug for flere penge. Så hvad sker der med efterspørgsel? Den stiger, så får vi en ny ligevægt med en højere rente og højere pengemængde på markedet. Hvad er pengeudbud? Altså det typisk styres af nationalbankerne, det er dem, der kan påvirke udbud. Det kan ske direkte igennem pengemængden, det er så for eksempel via markedsoperationer, det vil sige, når de køber eller sælger værdipapirer på markedet. Det skal vi lige se eksempel om lidt, men i hvert fald indirekte, det er lidt igennem de der ændringer af pengepolitiske renter. Så er der også den sidste mulighed, hvorpå pengeudbud kan ligesom øges, reduceres, det igennem, kan man kalde det, bankernes pengeskabende evne. Den har vi ikke ligesom, vi bruger ikke lige tid på det, men det er sådan, at hvis man låner eller laver indskud af 1 krone i en bank, så kan udlåne cirka måske 7 kroner ud til andre. Så det er bankernes pengeskabende evne, men den bruger man ikke rigtigt til at styre pengemængden i Danmark. Det er mest igennem direkte markedsoperationer og igennem pengepolitiske renter. Så udbud, illustrerer udbud af likvide midler, og hældning, det illustrerer, hvor renteelastisk udbud er. Så jeg stejlede kurve, desto mindre rentefølsom er pengeudbud. Typisk nationalbank staten har kontrol over pengemængden, og så når det har det, så udbud er uelastisk. Jo fladere kurve, jo mere rentefølsom er pengeudbud, det vil sige, jo større er pengemultiplikator hos bankerne. Parallelforskydning sker, hvis nationalbank øger eller mindsker pengeudbud, når for eksempel der laves direkte markedsoperationer, hvor nationalbank opkøber eller sælger. Men hvorfor pengepolitik? Der kan så være forskellige mål med det. For det første styrer økonomisk vækst. I nedgangstider er det ret at ligesom kunne stimulere vækst. Målet styrer inflation. Hvis inflation er for høj, kan man ligesom justere det ned igennem pengepolitik. Eller kan det være til at styre valutakurs. Har man en fast valutakurs, så er det også en måde at fastholde valutakurs. Så for at nævne en eksempel i forhold til pengepolitisk tiltag med direkte markedsoperationer. Her kan man læse, nu er der sådan coronatider, der er økonomisk krise under opsejling, og for at afhjælpe økonomien, så laver nationalbankerne forskellige løsninger, hvordan de kan så for eksempel øge likviditet på markeder, så det hele ikke går i stå. Og for eksempel, der står her, den amerikanske forbrugsbank, The Fed, søndag har nedsat renten til 0%, og nu ser et kæmpe opkøbsprogram på 700 milliarder dollar over de næste måneder for at stabilisere markeder. Og det er så i kampen mod coronavirus. Og det der med opkøb af altså 700 milliarder dollars, eller det der med opkøbsprogram på 700 milliarder dollars, det handler om, at
The Fed opkøber aktier, obligationer, virksomhedsobligationer, statsobligationer, for ligesom pumpe penge ud i samfundet. Og en anden eksempel er, altså, det er måske ikke lige direkte pengepolitik, men i hvert fald for at finansiere alle de mulige tiltag for at afhjælpe coronakrisen, hjælpepakker, lønkompensation, skatteudskydelse, så skal der nogle penge på bord fra regeringer, og de der penge, de kommer fra for eksempel, når Nationalbank sælger statsobligationer på vegne af staten. Så selv af statsobligationer, der går jo så penge udbud den anden vej, altså man sælger statsobligationer, og så private virksomheder og selskaber betaler for de her statsobligationer, så penge havner tilbage i Nationalbank. Men anyway, så hvad sker der på pengemarkedet, hvis Nationalbank køber obligationer til deres portefølje, eller bare værdipapirer i det hele taget, så stiger udbud fra UM i denne her figur til udbud UM ny. Og det der sker, at vi får ny ligevægt på markedet, hvor efterspørgsel tilpasser sig, og vi får et lavere renteniveau og en højere pengemængde på markedet. Der er flere likvide midler til en lavere rente. Hvad sker der så, hvis Nationalbank sælger aktier eller obligationer, ligesom vi har set før med statsobligationer, sælger ud af deres portefølje, så bliver udbud af penge reduceret. Det medfører stigning i renteniveau og fald i pengemængde. Så nu kommer der en lille opgave til eftertanke. Tænk over følgende situation og argumenter for, hvordan ændringerne vil påvirke efterspørgsel udbud eller udbud. Så kan I tænke over, hvilken figur, der passer til de der to situationer her. Situation 1, deflation i landet. Situation nummer 2, Europæisk Centralbank sætter renten op. I kan lige pause video, så kommer løsning bagefter. Så nu kommer løsning til, hvad sker der så, hvis deflation i landet? Og det, der sker, vi har udgangspunkt vores rentedannelsesmodel der. Og hvis varer bliver billigere, og det er jo deflation, det er, priserne falder. Hvis varer bliver billigere, så har vi ikke brug for så mange kontanter til at betale de her varer. Vi har ikke brug for så mange likvide midler, så falder efterspørgsel efter likvide midler. Det medfører så fald i renteniveau og pengemængde på markedet. Og i situation nummer 2, hvis Europæisk Centralbank øger renten, skal Nationalbank følge med. Så det danske Nationalbank skal følge med på grund af fastkurspolitik over for euro. Og det betyder, at pengeudbud i Danmark skal reduceres. Det kunne så ske ved, at man solgte en hel masse statsobligationer og værdipapirer ud af beholdning, således at pengemængden og så renteniveau, pengemængden falder og renteniveau stiger i landet, så der sker det samme som i andre EU-lande. Det var det. Tak for denne gang, og vi ses i en anden video.